Noget af det, der er rigtig, rigtig vigtigt for os herude på gården, det er også at kigge ind i dyrevelfærd. Og der er det rigtig, rigtig vigtigt, at man får etableret nogle gode båse, hvor køerne ligger godt i. Og der har vi også altid fået god hjælp til at få indstillet inventaret på den rigtige måde, sådan at det fungerer optimalt for os i hverdagen, men også fungerer optimalt for køerne, der skal ligge i det. Efter vi byggede den her stald, der fik vi på et senere tidspunkt et ønske om at skulle have noget kælvningsområde og et område til nogle kalve i nogle eksisterende bygninger. Og der kunne vi godt tænke os nogle fleksible løsninger med nogle låger, der kunne lukkes om, og vi kunne lukke dyrene væk fra noget dybstrøelse, så vi kunne komme i gang med at må ud og de her ting. Og der var Knud og især Jyden Bur meget god til at kigge ind i vores behov. Og derude fik vi lavet en super god løsning, som fungerer godt for os i dagligdagen. Så et godt samarbejde igen og lydhørhed for, hvad det var, vi havde at ønske.